Hej med jer, og velkommen her til kanalen Gentle Adventures. Vi har snakket lidt om, at vi skulle sådan lidt videre fra, hvor vi slap ude i skoven sidste gang. Og fortælle lidt om os selv i dag. Så for det første så har Marianne og jeg, vi har mødt hinanden lidt sent i livet. Det er faktisk, det er snart ved at være 2 år siden nu, at vi har mødt hinanden. Men del af vores passion for at rejse og for at opleve naturen og det her sammen. Og det er vi jo rigtig glade for. At have hinanden så. Mm. Ja. Jeg hedder Stig, og jeg er 53 år gammel. Jeg har en datter, der bor på Fyn. Hun bliver 30 næste år, selvom det ikke rigtig kan ses på mig. Hun skal giftes med Jeppe her til oktober, hvilket bliver spændende. Ja, det glæder vi os rigtig meget til. Ja, det er sådan en dejlig dag. Ja, nemlig. Når jeg sidder her med min dejlige kæreste, så opholder jeg mig på et mejeri ude ved Fredericia, hvor jeg arbejder til daglig. Jeg arbejder 12 timers vagter, så der er lidt frihed der, fordi det er jo sådan cirka, når jeg ikke arbejder flere timer end alle andre, så er det jo sådan cirka 3 dage om ugen, sådan i gennemsnit. Nogle gange er det mere, og så har man lidt mere fri, og sådan fungerer det. Lige nu er det også lidt travlt, fordi vi har lige været i Canada. Det kommer der mere om senere. Det er jo sommerferie. Men udover det, så har jeg 2 huse til salg. Jeg har mit eget her i Brørup til salg, og så har jeg min mors. Min mor gik desværre bort her i november sidste år. Og der har vi haft lidt travlt med at rydde op i hendes ting og få sat hendes hus til salg. Så der er nok at passe, så der er ukrudt alle steder. Ja, det må man sige, ja. Ja. Jeg bor til leje i et lejehus, så vi har sådan lige pendlet. Det har vi også at passe jo. Ja, frem og tilbage. Ja. Så ja, jamen, jeg hedder Maria Anne. Jeg har 2 fornavn, fordi jeg er kaldt op efter begge bedstemødre. Så så var begge tilfredse jo. Jeg blev 50 sidste år. Og jeg har 4 børn. Jeg har 3 voksne sønner, og så har jeg en bonusdatter, som egentlig er mit søsters datter. Men min søster døde desværre tilbage i 2011, da hendes datter var 6-7 år. Så jeg har taget hende til mig som min. Så hun hører til i flokken, så jeg har 4 børn. Den yngste, han er 22, han er flyttet til Canada, og vi lige har været over at besøge ham. Ja, det var meget modigt, og så har jeg en på 26. Han er i Japan lige nu. Han kan også godt lide at rejse. Og så den ældste, der var med os i Canada, han bliver 30 her i september. Så så der kommer til at ske en del her i efteråret også. Det er dejligt. Jeg er egentlig oprindeligt uddannet lærer. Man gik ned med stress. Og så fik jeg stille og roligt arbejdet mig ud af det. Fik prøvet lidt forskellige praktikker der i den sygemelding, og så fandt jeg min egen vej ud af sygemeldingen og ind i et arbejde på et kontor i et sommerhusudlejningsbureau. Og det var faktisk rigtig fint. Det var glad for det arbejde. Men det den her kanal også kommer til at handle lidt om, det hedder jo Gentle Adventures, vores kanal, og det har vi sådan helt bevidst valgt, fordi vi selv er nogle gentle personligheder, så er lidt blidt på tingene, hvis vi kommer afsted med det. Men det kommer også til at handle lidt om, hvordan når livet uddeler lusinger, det gør den jo en gang imellem. Hvordan kan man så tage det på en lidt gentle måde. Det er ikke altid helt nemt, men det kan nogle gange godt lade sig gøre, så vi har godt nok haft en del udfordringer
Fordi, som jeg hørte, så døde Stigs mor sidste år i starten af november, og 3 dage, eller dagen før juleaften, finder vi ud af, at jeg har kræft. Så jeg har været i behandling for det i foråret her, og det har taget en del energi jo, og og hvordan gebærder man så med at komme igennem så et forløb. Jeg sidder her og smiler lidt, fordi det er jo positivt, at vi har sådan et sundhedssystem, kan man sige, hvor man kan få noget hjælp. Og, det virker bare. Og tingene går bare hurtigt, ikke? Og, ja. Hvad de i hvert fald har sagt, så er prognoserne rigtig gode. Ja, for at der ikke sker noget mere yderligere. Ja, det håber vi. Så det er jo dejligt. Ja, skal scannes her igen den 21. september, så håber vi, at det fortsat ser positivt ud. Men også hvis man følger med her, så kan man også sådan ligesom se tingene. Det vil vi i hvert fald prøve lidt på den der lidt gentle måde, den der lidt, hvad skal man sige, lidt mere nuanceret, fredelige måde, hvor det ikke kommer ikke til at høre en masse skraldbange musik, han har sagt her på kanalen. Ja, det bliver sådan stille og roligt, og også de der naturoplevelser, når vi er ude at rejse. Og vi er lige i gang med klippearbejdet her med Canada-turen, hvor vi tog en masse videoer og sådan noget. Så det vil blive, den østlige side af Canada den her gang, Toronto og så. Men meget mere om det senere. Ja, der skete også nogle lidt spændende ting derovre, det vil vi også gerne fortælle om. Det kan vi sagtens fortælle en masse om her, men det var egentlig ikke det, der var planen. Det var at fortælle lidt om os selv. Ja, og så med det her med lusinger, det var jo så, at under min behandling her, så vælger firmaet så at fyre mig. Fordi det kan de jo efter 120 dages reglen, som vi jo har her i Danmark. Så jeg står og ligesom skal se, hvilke nye døre åbner så for mig nu. Fordi så skal jeg ud og så arbejde. Så men det kan også være lidt spændende. Det bliver også spændende, jeg arbejder jo 12 timers vagt, og så jeg havde egentlig tænkt mig, at indtil videre, så kunne jeg så bruge tid på den her kanal og få lavet nogle videoer og få det lagt op. Og så er det lidt spændende lige nu. Der er det ene hus muligvis solgt. Det håber vi. Der er i hvert fald en aftale på vej og underskrifter, så vi håber virkelig, at det bliver løst. Så der er ikke noget sikkert, før man ligesom har noget på skrift, eller hvad man nu gør i dag. Men også den her opfordring her, vi har fået netop til at lave sådan en kanal, på grund af, at de billeder, vi har, tager og jeg tager videoer, jeg er nok den, der ligesom filmer mest af os to, men jeg kan simpelthen ikke lade være, fordi det er spændende, og jeg har mange gode oplevelser. Bestemt. Ja, og det bliver lidt mere levende på video end billeder, men folk har ligesom sagt, hvorfor laver I ikke også videoer og lægger op, så nu har vi mest brugt Facebook, vores egen Facebook-side, men tænker vi gerne vil prøve at dele lidt bredere. Vi tror lidt, har venner og familiemedlemmer og sådan noget, der siger, at de ser egentlig ikke så meget fjernsyn mere, de går mere på YouTube. Ja, det gør jeg også selv. Og ser nogle videoer der, fremfor, så kan man søge på det, man gerne vil. Ja. Og det er jo egentlig fedt også at kunne få lov, og vi får lov til at udbringe det der budskab her på kanalen. Det er dejligt. Der vil også blive lidt her på kanalen. Der vil også blive noget omkring noget, det må jeg ikke afsløre for meget nu, men vi har da også en del om måske en konkurrence, der kommer senere. Ja. Og måske også et eller andet til fordel for noget kræftramte. Måske. Ja, for kræftens bekæmpelse. Det vil vi nok også lave et eller andet. Ja. Eller nok også, det vil vi, men lige hvornår det bliver det er jo så det. Ja. Så har vi sådan helt bevidst valgt at have vores kammerats billede, og skal jeg se, om jeg kan til den der reven. Fordi det ser også lidt, siger noget om Gentle Adventures. Anders hedder fotografen og fortæller, at han også jæger, men nogle gange så vælger han skyde dyrene med kamera i stedet for han havde siddet der i kanten af skoven, og så kommer reven ud i lysningen, og på sin vej ud, så dufter den til blomster, og det har han faktisk også et billede af, at den står og snuser til en mælkebøtte blomst, og så sætter den sig bare der i solen og
super til, så nyder det. Og det er jo egentlig en god reminder til, at det skal vi lige huske en gang imellem. Ja, altså det her med måske lige lægge den der skærm, og så bare sidde lige nede. Især lige nu, hvor vi har en flot sommervejr her i Danmark, så vil det være rigtig fint lige at sætte sig ned og nyde solen lidt. Mm. Så, og man kan sige, ja, når man får sådan en diagnose, som jeg har fået, så står man jo ansigt til ansigt med sin egen dødelighed, så bliver man endnu mere bevidst om, hvad er det egentlig, man ikke vil bruge sin tid på, man investerer, fordi man investerer faktisk sin livstid i det, man foretager sig. Så det bliver man lidt skarpere på, så det tænker jeg også, det vil jeg måske også lagt lidt om. Mm. Ja. Ja. Men ja, det var så det for Det var nu, det. og så inden så længe, så kommer Canada lige nu. Så kan I se, hvad vi har, noget af det, vi har oplevet derovre. Det bliver lidt en mix af engelsk og danske videoer, fordi jeg var nødt til, vi har også den her kanal på engelsk, så noget af det er lidt en mix. Altså det skal vi også lige have fundet ud af, hvordan vi navigerer i det, men altså, ja, det vigtigste, det er, at vi får delt oplevelserne, hvad det er det, vi gerne vil. Det vil jeg meget gerne i hvert fald. Det. Så hvor end I er, og hvad I laver, så håber I, at I har en dejlig dag. Vi ses. Ja. Hej. Hej.